Hej alle sammen. I dag skal vi åbne en lampe. Åbner lige den i munden. Eller i bunden, mener jeg. Ikke i munden. Nej, min iPad faldt. Oh my god. Det er svært at være YouTuber og bruge en iPad. Det er det, jo. Ikke den her. Den samme som min ven Mille. Hvad lige være det? Den er loyal til... For held! Altså ikke. Ellers så fik vi happiness. Eller love. Ellers så fik vi secret. Okay, vi fik loyalty. Oh my god. Det var det.